Hej, jeg hedder Erik, og jeg er nyhedsredaktør på Aarhus Studenterradio. Aarhus Studenterradio er en frivillig organisation, hvor man har alle de muligheder, man tør tage. Her har du mulighed for at nørde dine interesser, både i og uden for studiet. Vi har et godt samarbejde med blandt andet Spot Festival, Aarhus Festuge og Kapsejladsen. Samtidig med, at vi selv søger ud. Vi har været på Folkemødet og på Roskilde Festival. Men vigtigst af alt, er der plads til alle. Vi er alt fra heavy metal til indie pop. Og vi har en her af podcast og en masse FM-programmer. Vi er Aarhus Studenter Radio.